Skal en lokalhistorisk forening kun holde liv i fortidens historier? Naturligvis ikke. I Vallensbæk Lokalhistoriske Forening fortæller vi også om de nutidige historier. Hvordan er hverdagen som ældre i Vallensbæk Kommune? Og hvordan opleves de aktiviteter, boliger og plejeboliger, som kommunen tilbyder? Vi har mødt 6 ældre, der hver især fortæller deres historier. Og på turen rundt i kommunen har vi også mødt lederne af seniorhuset Korsærgård og plejeboligerne Højstrup Have. Jeg kom til Vallensbæk august 1950 som 8-årig. Jeg kom til at gå i den gamle landsbyskole. Vi var 45-50 elever. Der var 3 klasseværelser med 3 klasser i hvert klasseværelse. Vi fyrede med tørv i nogle gamle kakkelovn. Og der mistede jeg øvrigt håret, for den slog ud. I 1950 var Nordmarken en barmark med enkelte grusveje. Man begyndte udstykningen af Nordmarken i 1966-67, efter at kommunen havde opkøbt jordene og lavet udstykningsplanerne, samtidig med, at Nordmarks Have, det murede forsøgsbyggeri, blev igangsat. I 1950'erne var der på Vallensbæk Strand kun enkelte badebroer, men i 1954 etablerede kommunen for enden af Sandvejen en mole samt en bådebro. I 1950'erne lugtede der meget fra stranden på grund af den rådnende tang, og samtidig havde vi meget store oversvømmelser mange gange. Det indebar, at man diskuterede, om man skulle have lavet en dæmning derude. Og det har så medført, at man efter 10 års snak fik godkendt i 1975 etablering af Strandparken, som så kunne tages i brug i 1979. Seniorhuset Korsærgård er et innovativt og fremsynet tilbud til Vallensbæk Kommunes 60+ og førtidspensionister. De bærende elementer, det er trivsel, det er netværk og det er livskvalitet. Det er sådan, at det er brugerne, der tager initiativ og ansvar for alle de aktiviteter, der er her, og derfor bliver de meget meningsfulde og vedkommende. Brugerne har jo rigtig mange kompetencer og erfaringer, og skal vi ikke høre, hvad Jørgen har at sige? I min erhvervsaktive karriere har jeg arbejdet med computere, og i den forbindelse har jeg undervist indimellem, når folk har haft brug for det. Og den viden skulle ikke gå til spilde, og jeg ville bruge den her i seniorhuset. Så dem, som skal igennem det digitaliseringsforløb, der har været, de var klædt på til at kunne bruge det. Lige nu er der over 40 forskellige aktiviteter til de 800 brugere. Det er aktiviteterne, der danner rammen og netværk. Og det er jo sådan, at det er netværk, der rækker langt ud over seniorhusets åbningstid. Lad os høre Lones historie. Jeg kommer her på seniorhuset Korsærgård hver onsdag, og det er en af de gode dage i min uge. Jeg starter nede hos Finn med yoga, og så går jeg op i terapien, hvor vi hygger os med strikning og filtning og lær og alt, hvad hjertet kan begære. Og vi inspirerer hinanden på en rigtig god måde, så det er et super dejligt sted at komme. Og det er for alle plus 60. Og man får et rigtig godt netværk og møder dejlige mennesker. Rammen er en gård i grønne omgivelser med eget orangeri. Det giver mulighed for rigtig mange udendørs aktiviteter hele året. Seniorhuset har et kæmpe udviklingspotentiale og afspejler mange af de behov, ældre har. Ja, min kone, hun har jo fået hjemmehjælp i halvandet år eller sådan noget, og jeg kendte jo lidt til de ting der med, hun fik personlig pleje, og jeg kendte jo lidt ting til, hvor der er noget lidt. Så da jeg har mulighed for at sælge mit hus, og gerne vil have en lejlighed i Rønnebækhus, så ringede jeg til visitatoren og spurgte, om de ville komme og vi kunne få en snak om det. Og det resulterede i, at
jeg fik bevilget en lejlighed her i Rønbækhus. Og det er jeg rigtig glad for. Her er så caféen, og her kan vi dagligt få en lille lun varm ret i 5 dage i ugen. Og det er tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og lørdag. Og det er rigtig, det er det, man kalder god, veltillavet mad, vi spiser. Så har I her vaskeriet, hvor du får et kort, der hører til din lejlighed, et vaskekort, hvor du sætter ind her, og så kan du bestemme programmet ud fra, hvad du vil vaske, og så trykker du køb, og så bliver der afregnet over din folkepension. I vor tid ved vi, hvor vigtigt det er at dyrke motion. Det gælder især, når man bliver ældre. Her i Vallensbæk er der mange, der får god motion i vores idrætscenter. Og vi ved, at det er godt, både for krop og sjæl. Rent socialt har man her sammensat en menu, der hedder motion og meget socialt samvær. At disse to aktiviteter kan ingen af dem undværes. Vi har dette gode tilbud både mandag og onsdag formiddag. Min kone og jeg har boet i Vallensbæk Kommune i 33 år, og vi har nydt det alle 33 år. Og vi var godt klar over, at på vores ældre dage skulle vi skifte bolig, og derfor har vi været skrevet op til Højstrupparken i 10 år. Pludselig oplever vi, at kommunen vil give tilladelse til, at der skal opbygges eller opføres nogle ældreboliger op på Vallensbæk Torv i form af nogle seniorbofællesskabslejligheder. Og det sprang vi til med det samme og blev skrevet op. Og at være så heldig at få en skøn lejlighed, lige nøjagtigt den lejlighed, vi ønskede, op på 5. sal, så vi får en dejlig udsigt. Oven i købet er lejligheden til en meget, meget rimelig pris, og det er vi jo meget overrasket over bagefter osv. Og jeg er også med ind i bestyrelsen, og det vil sige, at jeg kommer ind i aktivitetsudvalget, som skal være med til at bygge nogle spændende aktiviteter op, for det er jo ideen med bofællesskab, det er jo, at vi skal gøre nogle ting sammen. Højstrup Have er et plejecenter, hvor der bor 36 borgere på 3 etager. De 2 øverste etager er fortrinsvis for demente, og stueetagen er blandet klientel. Derudover så har vi også et daghjem, hvor demente borgere kommer udefra. På Højstrup Have har vi rigtig mange aktiviteter. Vi har daglig gymnastik. Vi har rigtig mange frivillige, der kommer. Vi har de unge læsevenner. Vi har unge gymnastikvenner. Og vi har havevenner, der kommer og hjælper borgerne ned i haven, så man kommer ud og nyder haven og nyder den friske luft. Udover alle de aktiviteter, så har vi også stort fokus på maden på Højstrup Have. Og vi har ernæringsassistenter ansat på alle afdelinger, så borgerne selv kan være medbestemmende om, hvad det er for noget mad, de skal spise. Vi har rigtig stort fokus på maden. Ældresagen i Vallensbæk er en afdeling af Ældresagen i Danmark. Der er knap 2500 medlemmer, og der er ca. 120 frivillige. Vi arbejder inden for en række områder. Først og fremmest har vi nogle medlemsrettede aktiviteter, arrangementer, løbende aktiviteter som bridge og badminton, rejser og så videre. Så har vi hele vores socialhumanitære indsats, som er rettet til svage ældre, som kunne trænge til en ekstra håndtrækning, og som ikke behøver at være medlemmer af ældresagen. Vi har vores besøgsvenner, der kommer en gang om ugen. Vi har vores tryghedsopkald, hvor man ringer til en borger hver eneste dag og siger godmorgen. Vi har vores stolegymnastik og så videre. Så har vi vores generationsmøde, som er noget helt nyt. For 5 år siden var det ukendt, men vi har i dag knap 40 frivillige, som kommer rundt i andenklasserne i Vallensbæk, samtlige andenklasser i Vallensbæk, og læser højt for børnene. Og nogle af dem kommer i nogle udvalgte børneinstitutioner, det er lige begyndt på. Og så har vi jo endelig det, man kunne kalde vores politiske arbejde, vores ældrepolitiske arbejde, som senest er udmøntet i, at vi arrangerede et borgermøde i begyndelsen af året,
om det er godt at være ældre i Vallensbæk. Hovedkonklusionen var, det er godt at være ældre i Vallensbæk, men der er altid rum for forbedringer. For eksempel trænger vi til at få kigget ordentligt på trafikforholdene for den gruppe af borgere, som ikke selv har bil, og hvor det samtidig kan være svært at kunne bruge de offentlige transportmidler, der er, for at kunne komme rundt til de forskellige ting, der er i kommunen.